Hej, jeg hedder Martin Winther Madsen. Skal vi prøve den igen? Jeg er forfatter til de her 6 Umbra-bøger. Alt, hvad du skal gøre for at vinde en Umbra-bog er... Nej, jeg kører den her så fra, ikke også? Jeg er i kommentarfeltet, og hvem der skal vinde, og hvad det er for en skole, og hvad du hedder. Nu løber den ikke tør for strøm, Jesper. Vi prøver igen. Ja, den er der nu. Nu er den der. Hej, jeg hedder Martin Winther fra Madsen. Hold kæft, hvor er det åndssvagt. Og dem har du nu muligheden for at vinde til dit barns skole. Til en skole. Det var da godt, jeg ikke skulle lave det hjemme, det her. Ej, hvor svært kan det være. Kan jeg have en... Ja, og nu kan jeg også svede. Yes, vi kører. Hvor længe skal vi blive ved, Jesper? Jeg får helt ondt i hånden nu. Ja, jeg tror, vi skal stoppe den, Jesper. Prøv lige at se det, du har, for ellers så tager vi den igen. Kan vi ikke gøre det sådan? Jeg prøver lige igen. Hej, jeg hedder Martin Winther Madsen. Jeg er forfatter til de her 6 Umbra-bøger. Du har muligheden for at vinde de 6 bøger, og et forfatterbesøg af mig til en skole. Det eneste, du skal gøre, det er, at du skal skrive i kommentarfeltet her nedenunder, hvem der skal vinde bøgerne, skolens navn og hvorfor. Held og lykke.